svært at definere, hvad er ærlighed i sådan en sammenhæng her? Er det, fordi hun er uærlig, hun ikke siger de her ting? Eller hvordan skal vi forstå? Mads studerer sociologi på Københavns Universitet. Han er kommet hjem efter et år på universitetet i Brighton og har mod på nye faglige udfordringer. Altså, der har jo været en tilbagevendende diskussion inden for sociologien om, hvorvidt det overhovedet giver mening at tale om klasser i nutidens samfund. Havde du et spørgsmål? Ja, det var bare, havde du oplevet i din interview så, at arbejderklassefolk eller middelklassefolk var mere ærlige omkring det, fordi nu snakker hun jo om, at det slet ikke kommer andre folk ved, hvad hendes mand laver eller hvad hun laver. Ja. Var det sådan meget anderledes, når du var interviewet folk for en lavere klasse? Sådan? Altså, der var forskel i interviewen. Mads trækker på sin interesse for blandt andet kropskultur og tatoveringer. Han har et langt skoleliv bag sig. Et skoleliv, som både har budt på gode faglige oplevelser og hårde mobbeerfaringer. Filmene med Mads og artiklerne på sitet kan du bruge til at forstå mobning bedre og gøre noget ved det.